Hej så sammen til TNT1, fordi i dag jeg skal vi lave TNT1, sådan. Vi tager bare TNT1, sådan. Woo! Ej, okay. Hvis I ikke ved, hvad det her det er, det tror jeg ikke, der er særlig mange, der ved, hvad er. Det kan godt være. Det er inde på Hypixel, så skal man sådan løbe, og så fjerner jorden under sig. Yes, og det er rigtig, rigtig farligt, fordi at hvis det man løber, det er rigtig, rigtig nemt at falde. Så ja, vi skal bare sådan overleve her. Og så har vi sådan en double jump også. Wow! Det plejer jeg faktisk at køre meget i. Nej, ikke han. Fy ja. Fuck. Jeg var ved at dø der. Wow. Ja, jeg synes faktisk, jeg er meget vild til det her. Man skal bare lige være herude, hvor der er rigtig meget. Så kan man godt overleve. Det er nogen, der nok vil sige, at jeg var ret god til det her. 2 guns. Det plejer jeg at få, når jeg er nede på den sidste. Så det her, det er faktisk en rigtig god game, synes jeg. Okay, jeg holder bare ude i midten. Der omkring. Nej! Okay, det skulle jeg ikke have gjort. Det er også en double jump. Hvis jeg hopper 2 gange, så kommer jeg helt vildt højt op i luften. Det kan være nice. Ej, nej. Ej, jeg var ellers så tæt på. Nå, lad os prøve en gang til. Så er vi simpelthen inde på en ny en. Og den her, det var den samme som sidste gang. Jeg er ret sikker på. Men det der er en god idé, det er, at man kører ud i siderne, og så tager længere sig ind til midten. Det gælder i hvert fald om at blive det samme sted lidt lang tid. Nej, lige om lidt, så spawner vi. Og så skal vi bare løbe. Løb! Okay, ikke løbe med strømmen. Det er dumt. Det er en dum idé. Det er en meget dum idé. Jeg tror vi bliver herovre, for der har døde ham her. Så det er vores lille lykkested. Wow, det her det er faktisk ret svært. Jeg tror bare lige vi går igen, fordi der er allerede nogle hårde. Nej, okay, det her det var ret dumt. Sådan. Vi skal også huske at bruge mit double jump. Ej, nu kommer jeg til at bruge det på ingenting. Det var lidt irriterende. Nej, what? Hende der, hun fjernede jorden under mig. Er det her ikke noget den sidste? Jo, det er så. Hør det så. Ej, hun fjernede jorden under mig. Det var ikke sjovt. Det er allerede nogen, der er døde, tror jeg. Håber jeg. Kom nu, vi kan godt. Vi kan godt. Det er bare irriterende, at de laver det samme sted som mig. Det er mit lille privat sted. Så går jeg bare herom der. Okay, det her er faktisk ret sjovt. Det spiller jeg faktisk. Ej! Nej! Er der allerede en? Er der stadigvæk en nogen? Okay, det er der ikke. Det er der nogle gange. Okay, det er en. What the fuck? Ham der, han er ret god til det. Han falder snart ned, det er 100 p.
Okay, det er faktisk heller ikke så meget. Altså, det kan jeg jo godt lade sig gøre jo. Jeg vil være med. Så sætter jeg det på speedy way. Okay, han røg ned. Jeg vil være med. Ej, hvis der man bare trykker en gang, så flyver man, så det er irriterende jo. Okay. Nå, jeg hopper hurtigt ind i næste game. Okay, den er næsten i gang også. Okay, sådan. Så skal vi bare løbe. Vi hopper herad. This is not okay. Er vi i gang? Er vi i gang? Vi er i gang. Er der allerede nogen der er døde? What the fuck? Det er fordi der er nogen der bare står stille. Og det skal man jo ikke. What? Okay. What? Wait, what? Okay. Det har jeg gået. Jeg har faktisk kommet ret langt, synes jeg selv i hvert fald. Det sagde jeg også sidste gang. Og så skete der også det der. Jeg skal bare lade være med at sige, at jeg er kommet langt. Okay, nu sagde jeg det igen. Jeg er ikke kommet langt. Jeg er kommet mega langt ned. Og jeg er ved at dø. Og det er irriterende. Ja. Og jeg hader mit liv. Det er fordi, der er nogen, der bare står stille. Det er mega irriterende, fordi så har man jo ikke noget at spille mod. Yes. Og jeg vil jo gerne have nogen at spille mod. Det er jo sjovt at have nogen at spille mod. Okay, der er jo bare alle mine parkour skills, der bare kommer til gode. Jeg har overhovedet ikke nogen parkour skills. Og det ved jeg jo også godt. Prøv lige at... I kan ikke tælle, hvor mange parkour map jeg ikke har klaret. Og ikke filmet, fordi det var alt for pinligt, at jeg ikke kunne klare den. Det er rigtig, rigtig mange. Bare lige for at sige det. Og hvis jeg godt kan lide min nye intro, så skal jeg også lige huske at smide et lille like, fordi det har jeg også lavet. Den, hvor der bare står TH. TH Gaming, tror jeg. Jeg kan ikke helt huske det. Det er rigtig lang tid siden, jeg har lavet den. Jeg tror, der står TH Gaming. Det kunne være. Det håber jeg. Ellers så er jeg ret fucked. Og så har jeg også en outro, hvor der står like og abonner og alt muligt. Okay, jeg er død. Okay, jeg hopper lige hurtigt. Jeg hopper ind i det nye game. Okay, vi er inde. På den nye. Jeg spawnede herover. Jeg spawnede sådan herover som den eneste. Så stod jeg bare sådan. Okay. Det her er godt. Det er verdens dårligste map, fordi det er så let inde i. Det er seriøst verdens dårligste map. Og det siger jeg. Ja, det siger jeg. What? What? Nej. What? Han har sådan potions. Det er irriterende. Han skal ikke have potions. Nej! Det var skyer, så jeg vidste ikke, hvor jeg skulle dreje. Nej, okay. Det er også på grund af, at de bygger den så højt op. Det er mega irriterende. De skal bygge den helt vildt langt ned. Bygge ned i jorden. Det kunne være meget bedre. Okay, jeg er ved at dø. Nå, men hvis jeg synes, at jeg har nemlig lavet en helt ny kanal. En helt ny kanalgrafik. Hvis I synes, det er godt, så lige husk at smide et like. Kan vi komme op på 10 likes? Nej, 5 likes. Så vil jeg blive helt vildt glad. No! Okay. Kan vi komme op på 10 likes, så vil jeg... Nej, 5 likes, så bliver jeg blive helt vildt glad. Så ja. Jeg tror faktisk bare, det var alt for den her video. Hvis jeg gerne vil have flere til en T1's videoer, så husk at smide et like. Jeg vil gerne gøre det her til en serie, hvis I gerne vil have det. Jeg kan gøre det faktisk til en serie alligevel. Så ja. Hvis I gerne vil have, at jeg laver den her serie her, så skal I bare huske at smide et like. Hvis I synes, det er en god serie. Indtil da, så ses vi. Farvel.